Hej og velkommen til Hobby Motor. I dag er der kommet sådan en Alco plæneklipper ind, og den skal have lavet et helt almindeligt årligt eftersyn. Der er ikke noget galt med den, i hvert fald ikke, hvad jeg har fået at vide. Så den skal ganske enkelt bare have lavet et almindeligt eftersyn. Og jeg tænkte, det er der nok rigtig mange, der skal til herinde så frygtelig længe, når temperaturen begynder at stige lidt og græsset begynder at gro. Og så får man trukket uhyret ud af garagen, eller skuret, eller hvor den nu har stået. Og så kunne det jo være, at man selv lige vil bruge et par timer på og vedligeholde sin plæneklipper, sådan at den gør mindst muligt knuder, når den skal på arbejde hen over sommeren. Så det er det, der går ud på i dag. Hvis I er til det, ja, så bliver ved med at se med. Ellers så må I se en af de andre. Jeg tror snart faktisk, jeg har flere end 500 videoer. Så der burde være lidt at kigge på. Men det første, der lige kommer til at ske her, det er, at jeg slæber den udenfor, og så puster den lige ren med trykluft. Ingen vand. Ikke sådan noget vildt noget. Bare lige med trykluft. Og så mødes vi lige herinde, og så skal vi lige have kigget på nogle af de ting, som vi skal have fat i, for at kan lave sådan et eftersyn her. Så fik jeg pustet det værste løse skidt af, og det jeg vil starte med i dag, det jeg vil starte med kniven, den skal af, og den skal slibes. Og så skal vi lige have renset noget ud under klippeskjoldet. Nu lige inden at vi går under maven på den her, så tager jeg lige tændrørshætten af. Der er nogen, der kommer med nogle sjove kommentarer en gang imellem til videoerne. Specielt hvis jeg ikke tager den her af. Og som udgangspunkt, så er det helt rigtigt. Dem, der siger, at man skal huske at tage tændrørshætten af, de er rigtige på den. Men jeg vil også sige, når man arbejder med sådan nogen her jævnligt, så lurer man jo også ret hurtigt, at de her maskiner, de har jo en dødmandsfunktion. Det er den, der er koblet på håndtaget heroppe. Når man slipper det her røde håndtag, så sker der to ting. Gnisten til tændrøret, den bliver stelforbundet. Så kommer der ingen gnist. Og så sidder der en mekanisk bremse herinde, der bremser svinghjulet. Så når det her virker, så kan maskinen ikke starte. Fordi tændspolen er stelforbundet. Men det er jo klart, det kan også gå i stykker. Så ved at tage den her af, så er man 100% sikker. Men når man ved, at maskinen virker, man har måske haft den startet op, og det her det virker, som det skal, jamen så selvom tændrøret sidder på, så længe man har sluppet det røde håndtag, så kan den ikke lave en gnist. Og i øvrigt, så er den temmelig svær at dreje rundt derinde, fordi bremsen den går ind og klemmer på svinghjulet. Men skal vi følge brugsanvisningen, så er dem, der siger, at man skal huske at tage den af, de har fuldstændig ret. Og så må I undskylde, at jeg ikke altid gør det, men det gør jeg ikke altid. Men hvis I ikke gør det her så tit, så endelig tag den ekstra forsikring og få pillet tændrørshætten af, fordi så er der overhovedet ikke noget at komme efter. Så skal vi have vores kniv af, og normalt så bruger jeg en slagnøgle, fordi det siger lige, og så går det lynhurtigt. Men ikke alle, der har sådan en. Jeg vil lige sige, hvis man selv vil lave service på sin havemaskine, så er det mega rart at have en slagnøgle. Og man behøver ikke at købe præcis det her mærke. Der findes mange andre mærker derude, som er tror jeg, lige så gode, og som er lidt mere prisbevidste. Men de fleste, de har sådan en her. Og i det her tilfælde, der er det størrelse 17, altså en 17 mm. Lad nu være med at bruge en svensk nøgle. Og vær sikker på, specielt hvis det er en amerikaner maskine, at det her ikke er i tommesmål, fordi så passer millimeterstørrelse sjældent. Den skal passe rigtig godt, fordi hvis I får ødelagt den bolthoved her af en eller anden årsag, så er man altså mere på den, end man er med på den. Og det er lidt dyrt at skal ned og have mekanikeren til at gøre alt muligt for at få den der ud. Så sørg for, at nøglen den passer. Ellers tag et par handsker på, hvis I synes, men så får nøglen på her, og så skal der bare lige bruges lidt kræfter. Sådan. Så kommer vores kniv ud, og fordi der sidder alt det gamle græs herinde, I kan se her, det skal vi have skrabet af lige om lidt. Men det ruster.
Det får alting til at ruste. Så det, jeg lige gør ved den her, det er, den får bare lige med stålbørsten til lige at fjerne det værste græs. Den del af det græs, der sidder her på, som stålbørsten måske ikke kan tage, der er en spartel. Det nemmeste og det bedste. Hvorfor vil vi gerne have det her græs af? Det vil vi gerne, fordi når vi har slebet den, så skal vi afbalancere den. Og græs, der sidder på her, det vejer noget. Så det giver sådan en, kan give sådan en ubalance, der er lidt træls, fordi hvis man så afbalancerer det, og den kommer til at køre, og så det her græs, det falder måske af en dag, så lige pludselig, så er der ubalance igen. Så en spartel, og så ellers bare den gode gamle. Sådan at det meste af det her løse græs, at det er af. Behøver man gøre den helt rustfri? Nej, lad være med det. Det er spild af tid, fordi det bliver den igen ret hurtigt. Men det her, det tror jeg vist, at det er godt nok til, at vi kan komme over og få den her slebet. Lige inden vi skal over til kniven. Når man skal under maven på sådan en planeklipper, så er der kun to måder, man bør tilte den eller løfte den. Og den her, det er den sikreste. Det er sådan lidt etamistisk her, fordi jeg har det til at sidde i klemmer over i mit andet skruestik herovre. Og så står den bare og kører lidt på baghjulene der. Det virker ganske fint. Hvis ikke I har den mulighed, så får en til at holde håndtaget, mens I skraber rundt derinde. Men hvis I løfter maskinen på den her måde, så sker der ingenting. Der løber ingen benzin eller olie ud i luftfilteret eller ud i karburatoren, sådan at I får noget startproblemer senere. Så vi kommer over til skruestikket, og findes mange måder at slibe de her på. Man kan gøre dem alt lige fra en håndfil til, man kan købe sådan nogle specielle sten, man sætter på boremaskinen. De virker, jo, de virker, men de tager godt nok lang tid. Det jeg gør, det er, at jeg på min vinkelsliber, der har jeg sådan en lamelskive. Det er sådan nogle små stykker af sandpapir. Den kan man få i stort set alle gør-det-selv butikker til en 15-20 kroner stykket. Og de er geniale til det her. Det her det er en Korn 60, men en Korn 80 kan også sagtens gøre det. Når jeg så sliber det, så er det jo klart, at det er altid det her ude, det yderste her, der er mest medtaget. Det inderste bioklipfunktionen her, det er ikke så slemt. Men den her ude, den skal vi have lavet et æg på, som minder lidt om det, der er her. Og det jeg gør, og det kan I se, når jeg kører lige om lidt, det er, at jeg prøver at finde vinklen på den måde, kniven er på. Jeg står ikke med en gradmåler og måler den og sådan noget, fordi, det tager, det er ikke nødvendigt, det er det ikke. Det, der er tricket her, det er, når vi er færdige, så herude i enden, der skal vi have et 90 grader vinkel. Hvis den er slebet helt rundt her, så skal man faktisk slibe helt herned for at få et 90 grader, og så er kniven ved at være færdig. Jeg vil sige, hvis I har taget ret meget mere end en halv centimeter af kniven her, så går ned og køber en ny. Så dyre er de ikke, og klipperesultatet bliver meget bedre. Hvis den bliver for tynd her, så begynder det at blive for farlig, fordi den kniv her, den laver jo andet end at slå græsset af. Den genererer vind med den her luft, og den bioklipper med den her. Og hvis det begynder at blive lidt for tyndt og lidt for slebet på, jamen så kan der altså knække noget af, og det ønsker man i hvert fald ikke. Derudover så bruger jeg altid lige et par sikkerhedsbriller, når jeg skal have gang i noget slibende værktøj, og så et sæt høreværn. Så lad os prøve at se, hvordan det her det spænder af. Og jo forresten, det giver gnister det her. Så lad være at have benzindunken og gamle batterier og noget andet brandfarligt i nærheden. Den tur, jeg lige kører, hvor jeg sætter den lodret på herhen,
Det er fordi, jeg ønsker ikke, at kniven skal være knivskarp. Hvis den er det, så bliver den døv det øjeblik, man bare siger ordet sandkorn. Så jeg laver lige en kant på den her. Det har intet at sige med hensyn til klipperesultatet. Og hvis man kigger på en ny kniv, så har de også en lille bitte kant her. Så vil jeg også kunne se, at den her har nogle ar. Jeg tror ikke, at den har måske været i noget sten eller et eller andet. Det gør ikke så meget, så længe at ægget er nogenlunde lige tykt hele vejen rundt. Så skal den nok klare sig. Det skal vi have gjort om på den anden side også. Der. På med øverbøfferne igen. Ja, det var den største del af det. Så skal vi have balanceret kniven, og jeg gør det på husmandsmetoden i dag, fordi det er det, jeg tror, de fleste de har fat eller tilgængeligt. Et rundt søm, hvis det er kantet, så skal man lige have en af kanterne til at vende op af. Og så tager man simpelthen bare og sætter sømmet i sit skruestik. Nogenlunde vandret på med kniven. Og vi har været heldige i dag, fordi den ser ud til at være i balance. Vi kan godt dobbelt tjekke det. Jeg har sådan en her, jeg kalder den juletræet. Det er bare sådan en pind, hvor der sidder sådan en klokkefætter-agtig ovenpå. Og den er lavet til, at man sætter sin kniv herned. Og så hvis den er for tung i den ene ende, så vil den vippe. Eller hvis den er for tung i den anden ende, så vil den vippe derover. Men den her, den ser stadigvæk ud til at være i balance. Hvad gør man, hvis den nu gør sådan her? Den vipper ned her, eller det er nok nemmere at vise her. Hvad gør man, hvis den vipper ned her? Jamen, så er den her inden for tung. Så skal man have slippet lidt mere af her. Og det gør man egentlig bare ved at køre nogle gange, ligesom man gjorde i starten. Lige en 3-4 gange op og prøve igen. Og se, er der stadigvæk ubalance? Hvis der er det, så må den have lidt mere. Jo større kniv, jo mere vigtigt er det her med at få balance i den. Men den her, den er klar til at komme tilbage på maskinen. Jamen, så kommer den kedelige del af opgaven. Vi skal have skrabet alt det gamle græs ud. Optimalt, så det er noget, man burde have gjort, inden den blev sat ind. Fordi gammel græs, det får altså sådan nogle stålskjold her til at ruste i lyntempo. Det, jeg bruger til det, det er en billig spartel fra Hjem & Fix, Harald Nyborg, Biltema, et eller andet. Men det, jeg har gjort ved den, det er, at jeg har lige rundet hjørnerne herude. Det er sådan, at det ikke hakker alt for hårdt i metallet og sådan noget. Men ellers så er det bare at begynde lige så stille og få skrabt græs ud. Og den her, den kører som bioklipper, så det er helt sikkert medvirkende til, at den samler rigtig, rigtig meget skidt op. Det gør den. Det her, det bliver ikke kede jer sindssygt meget med, fordi det er bare at stå og gnatte i det her, indtil at det kommer løs. Og det er det kedelige ved sådan en opgave her. Så nu har jeg skrabt, og hvis der er nogen, der får den rigtig gode idé, og tænker, hey, sådan et stålskjold her, det skal da bare lige have noget rustbeskyttelse. Ja, det kan man godt. Det er da sikkert, det skader da i hvert fald ikke, det tror jeg ikke. Om ikke andet, så måske pengepungen. Hvis ikke man gør det her rent en gang imellem, sådan at det kan tørre ud, så ruster det. Uanset hvad I kommer på det. Der er endda nogen, der siger, at man kan få det varmt galvaniseret. Ja, held og lykke med det. Første gang, der er en sten, der rammer varmt galvaniseringen, så går der hul på den. Så begynder det at ruste der. Så det bedste, man kan gøre ved sin plæneklipper, det er at holde det her rent, således at det kan tørre ud. Noget af det græs, jeg har fundet her, den er stået inde. Den står inde tørt.
Men det var lige noget her, lige før. Jo, her. Prøv at se her. Prøv at se, hvor mørkt det er. Det er stadigvæk fugtigt. Græsset holder på fugten. Når der nu er så meget, som der er her, og der er faktisk en del, så vil jeg også lige tage det her plastikskjold af, fordi herinde sidder remtrækket over til, eller tilbage til gearkassen, og her må helst heller ikke være for meget skidt og møg. Så vi skal lige have givet det her lidt rustolie. Der sidder nogle bolte. Der sidder en heroppe, der, og der sidder en der, og sidder der ikke også en herovre? Jo, sidder lige der. Så finder jeg lige en skruenøgle, så får vi lige det løsnet. Se, det er en 13 mm, der sidder her. Og de her, de sidder ikke ret hårdt. Jeg skal lige ind foran jer, sorry. Der var en mere der. Og den sidste. Den kom der. Der var en. Der var to. Og den tredje, den sad derovre. Så. Ja. Du vil ikke frivillig. Så må du have hjælp. Hov. Du kan ikke løbe alt for langt væk i alt det skrammel her. Sådan. Så burde den her lige kunne tages af. Kan den også. Og jo, der sidder lidt herinde. Men ikke noget alarmerende. Der er ting og sager omkring akslen her, men det skal vi da også lige have kigget på. Så vi ser, om vi kan... Kan vi klippe det med en skævbider, eller hvad? Jeg flytter lige herover. Der sidder noget stof eller et eller andet. Ja, noget snor. Det er nok sådan noget, man bruger til at så køkken her med. Så. Når vi er færdige her, så det hernede, det får bare lige noget trykluft også. Yes. Remmen her, den ser fornuftig ud. Det skulle den også gerne. Den her maskine har ikke kørt ret meget mere end halvanden sæson. Prøv lige at se her. Jeg håber, I kan se, der skal lige have lyset herover. Prøv at se, hvor meget rust der er der. Og det er altså kun fordi, at græsset får lov til at sidde derinde. Det er det. Hvor hen er der? Sådan. Heroppe. Selvom det virker tørt, så er det faktisk stadigvæk en lille smule fugtigt heroppe. Så lad være at bruge penge på alt muligt rustbeskyttelse her. Man kan godt, og det har da sikkert også en effekt. Men hvis man gider gøre dem rene i stedet for, så vil det være langt at foretrække. Inden vi lige skal have det her samlet igen, så får det her lige en klat fedt. Det er lige meget, hvilken slags fedt det er. Jeg bruger bare lige noget aluminiumsfedt her, men et eller andet, sådan at hvis der går vand i det, så har man en chance for at få det skilt ad på et senere tidspunkt. Jeg får lige det her skjold sat op. Som sagt, det er der ikke så meget hokus pokus i. Og så skal vi have kniven monteret. Så er kniven sat på i hvert fald. Åh, jeg hopper lidt det der, det må I undskylde. Nu er kniven i hvert fald sat på sådan langt hen ad vejen. Nu skal den spændes. Og normalt så vil jeg tilspænde den her i moment. Omkring 50 Nm, tror jeg det er. Det må I ikke hænge mig op på. Jeg kan ikke finde noget på Alcos maskiner. Så det gør det, at jeg tager min 17-nøgle igen. Og så tager jeg godt ved, så lad os lige få spændt til her. Og ja, man skal altså have godt ved. Der er et trick. Når I løsner den, så får I en idé om, hvor hårdt den sidder.
Og så har man, hvis man har prøvet det sådan et par gange, så kan man så næsten mærke, hvad skal der så til for at spænde den igen. Jeg ved godt, det er sådan lidt, men når man laver det her sådan med jævne mellemrum, så kan man mærke det. Og det der, det var nok. Men I skal have ved, specielt hvis det er en lille kort nøgle, ligesom den her, så skal man altså lige have godt ved. Jeg får lige ryddet alt det her græs op. Det er helt vildt, hvad der er kommet ud af den her. Og får det kasseret. Og så fortsætter vi med motorservicet på den her. Jamen, så må vi hellere komme i gang med motorservicet her. Jeg vil starte med tændrøret. Det sad hårdt. Lad os lige prøve at se, hvad vi får her. Yes. Den her maskine her, den brænder utrolig flot. Det gør den. Tændrøret, det ser faktisk næsten nyt ud. Men betyder det, at vi ikke skal skifte? Nej, det gør det ikke. Jeg fik en... De ryger over i den kategori. Jeg tænker, det er sådan lidt en åndssvag kommentar. Der var en, der mente, at jeg spildte folks penge ved at skifte tændrøret, hvor jeg gjorde. Og det er den slags kommentarer, dem bliver man pænt hurtigt træt af. Så hvis folk fortsætter med dem, så har de det med at ryge ud i skyggen. Det er ikke så meget spørgsmålet. Det er mere måden, det bliver sagt på. Men nu skal jeg prøve at vise jer, hvorfor jeg skifter det. Skal I prøve at se her. Det her det er fra brugervejledningen til den her maskine. Skift motorolie efter 5 drifttimer. Det er gjort på den. Hver 5. time eller dagligt kontrollerer oliestand. Rengør området omkring lyddæmperen. Fint. For hver 25 timer eller hver 3. måned rengør luftfilter. Og oftere, hvis der er store mængder støv der, hvor man kører. For hver 50 timer. Jeg står lige der, for så skal man lige op på den anden side her. For hver 50 timer. Skift olien. Udskift luftfilteret. Udskift tændrøret. Rengør kølesystem. Anbefale tændrør. Så den her, den har kørt i et år. Og her står årligt udskift tændrøret. Så det kan jo ikke på nogen som helst måde være overgjort at skifte tændrøret. Det er det, der står i brugervejledningen. Det kan godt være, der er nogen, der har en anden idé om, hvor længe tændrøret skal holde. Fred være med dem. Men det er ikke det, fabrikanten anbefaler. Og i mit univers, der er det fabrikanten, der får lov til at beslutte, hvad der er bedst for motoren. Så hvis der nu er nogen, der har lidt ondt i maven over, at jeg skifter tændrør for ofte, det skal I ikke have, venner. I skal bare følge det, der står i brugsanvisningen. Så skal tingene nok gå. Der er lige omkring det her tændrør. Der står Bosch på det. Hvor er I hen? Der er I. Kan den fange det? Kan den fange det? Måske. Men jeg tvivler, at det er et Bosch. Det står der godt nok. Det står der også inde i brugsanvisningen. Men når jeg går ind og slår op der, hvor jeg slår op med at oversætte, hvad slags tændrør der er været fra de forskellige mærker, så findes der ikke noget, der hedder et Bosch F7RTC, som det her det hedder. Men jeg snakkede så med en alkoforhandler, og de sagde til mig, at det vidste de godt. Det er noget med der, hvor de der maskiner de bliver fabrikeret. Der skriver de Bosch på alting. Man skal have sådan et her. Det her det er et rigtig, rigtig godt tændrør. Det er fra NGK, og det hedder et BPR. Hvor er der? BPR 7ES. Og det er det, der skal på her. Og det var jeg nødt til at spørge forhandleren om, fordi som sagt, når jeg går ind på nettet og siger, hvad svarer til et Bosch F7RTC, så får jeg ikke noget svar, fordi det er der ikke nogen, der ved, hvad er. Det er sådan lidt noget sjovt noget. Men må ikke, at Alco din dag kommer på bedre tanker, og så begynder at sætte nogle bedre tændrør i deres motor fra start af. De håndører, det koster ekstra. Det tror jeg ikke, der kommer til at ske noget ved.
Vi skruer det her i. Ups. Og det skal lige have sådan en god halv omgang efter, at det, man kan mærke, det er sat til, fordi man skal lige have den der, det er den her lille skive, der sidder her, den skal lige komprimeres. Og vi sætter stadigvæk ikke tændingshætten på. Det næste, vi skal til, det er vores luftfilter. Og vores luftfilterkasse, den er herom. Så vi kan få det skilt ad. Ja, der kommer noget der. Sådan et totrins luftfilter. Det her, det er faktisk et forfilter, I kan se. Her sidder en hel masse skidt og materiale i. Og det her, det er hovedfilteret. Lad mig lige gå over og se, om jeg har sådan noget til at lægge. Vores luftfilterkasse her, den tør jeg lige ren for eventuelt støv, der enten er faldet herind eller sidder i kanten. Og det har også gjort med dækslet her. Jeg havde faktisk ikke et nyt luftfilter, så jeg har bare været inde og vaske det. Jeg har sådan noget. Det her, det er ganske almindeligt opvaskemiddel til manuel opvask. Får noget af det, så får den noget lunken vand, og så tørrer jeg det. Nu er de blevet helt tørre. Så jeg skal bestille nogle nye, men indtil at de kommer hjem, så tillader jeg mig lige at genbruge de her. Så fordi vi skal have maskinen startet op og kørt varm, inden vi kan skifte motorolien. Så den får lige lov til at køre lige lidt endnu med det her. Så. Det var tændrør, det var luftfilter. Så skal vi, nu skal vi på jagt efter vand. Og sådan en vandjagt, den starter heroppe i tanken. Nu skal jeg lige se, om jeg kan få noget lys hernede. Den der. Det er tankens benzinfilter. Og når jeg kigger ned omkring den, så kan jeg intet se, der ligner vand. Hvis det havde lignet vand, jamen, så skulle vi have haft alt brændstoffet ud af tanken og haft den blæst ren og sådan noget. Men der er ikke noget, der ligner vand. Men tanken er ikke laveste punkt på sådan en her. Og nu er det en ny maskine, så vi kan slippe afsted med at... Nej, vi snyder ikke. Det gør vi ikke, men vi kan komme lidt lettere afsted med det. Og det gør vi på den her måde. Jeg starter lige med at klemme benzinslangen af, sådan at der ikke kommer render noget ned. Og så skal vi om foran her. Sådan her. Lige her, jeg landet der. Fordi laveste punkt, og vand er jo tungere end benzin, ikke? Så laveste punkt på en karburator, ja, det er det, men på en havemaskine som den her, det er hernede i bunden af skålen ind til karburatoren. Og det, jeg vil gøre, det er, at jeg lænder lige på skålen. Der er ikke noget, der indikerer her, at vores karburator er tilstoppet eller fyldt med noget skidt eller noget. Det er der ikke rigtig noget, der siger noget om. Men derfor kan der jo stadigvæk godt ligge et par dråber vand hernede, og dem vil vi helt sikkert gerne have ud. Så det jeg gør her, det her, det er faktisk en drænskrue, men den sidder sådan lidt op på kanten her indenunder. Og jeg ved godt, det kan være lidt svært at se for jer, men nøglen går på her. Det er den, der holder skålen på plads. Jeg tager den ikke ud, jeg lænder bare på den, sådan at jeg kan se, at der render benzin ud. Hvis der er vand i den her, så vil det ligge helt nede ved den skrue og komme ud som det allerførste. Så kan jeg lige gøre det her med fingrene. Jeg håber, I kan se, at det drypper lidt. Nu åbner jeg for benzinen op til tanken, fordi så får vi noget til at cykle igennem. Sådan her. Og så lukker jeg igen. Og så skruer jeg den her fast igen. Fordi
hvis der skulle sidde en lille dråbe derinde, jamen så har vi fået den, så har vi fået den fjernet nu, helt sikkert. Væk med den klud der, der er noget benzin på, det lugter ikke så godt. Så lukker vi op for brændstoffet igen. Så skal vi bare lige være sikre på, at der ikke er noget, der er utæt. Sådan. Jamen, vi mangler lige at køre motoren varm. Og så skal vi have olien taget ud af den. Og have noget nyt på. Og så skal vi have serviceret fremtrækket. Så har motoren, ja, plæneklipperen har stået udenfor og kørt i en 5-6 minutter, så den er, den er godt varm. Så vi skal olien ud af den. På de her plæneklipper med de her motorer, der kan olien kun komme ud samme sted, som den skal ind. Så hvis ikke man har en oliesuger, jeg ved, dem af jer, der har kigget med hos mig før, I ved, jeg har sådan en her, der kører på trykluft. Man kan også få dem, hvor man bare sådan hvor man bare sådan pumper. Og det er rigtig, rigtig smart. Der findes også den meget simple udgave, men egentlig også ganske effektiv. Det er sådan en pumpefætter her med en slange på. Den kan man købe i de fleste gør-det-selv-butikker. Hjem og Fix, Harald Nyborg og sådan noget, de har dem alle sammen. Ellers så skal man det helt ud, og det kan man selvfølgelig også. Der er bare en chance for, at det sviner lidt mere. Men vi kan ikke snakke os fra det. Vi skal til det. Tør jeg lige af her omkring. Og så skal jeg lige have noget luft på. Og det er jo det, som larmer lidt. Men jeg skal nok slukke for kameraet, mens den kører den her, fordi det er som sagt, lidt larmende. Jeg starter her. Og sådan foregår det bare, indtil den render tør. Så skal vi have noget nyt olie på. Og over i den der famøse brugervejledning, der står, at man skal bruge en halv liter olie. Og det anbefales, at man bruger en 10W30. Så det har jeg i kanden her. Vil der ske noget ved, at man bruger en 5W30, sådan, eller den, man bruger til bilen? Nej, det vil der ikke. Fordi at olien er lidt tyndere, når den er kold. En 5W30, den er jo lidt tyndere end en 10W30, når den er kold. Men de har samme tykkelse, når den er varm. Det sker der ikke noget ved. Overhovedet ikke. Tværtimod, så tror jeg, at 5W30'eren er en bedre olie, fordi det er oftest en fuldsyntetisk olie. Hvor den, jeg bruger her, den er kun delsyntetisk. Eller kun og kun. Det er rigeligt til en plæneklipper, det er ikke det. Men en fuldsyntetisk er der på mange måder en bedre olie for en hver motor, faktisk. Af den slags her. Men 35, 10-30. Jeg bruger 10-30 her, og det er det, jeg har i min 20 liters dunk, så det er det, den får her. Jeg vil ikke bruge en almindelig 30'er, fordi den tror jeg er lidt for tyk, når den er kold. Der skal jo helst være sådan, at lige så snart motoren starter op, fordi den her den kører med fast gas, så den bræser jo op i fulde omdrejninger med det samme. Der skal jo noget olie herud til toppen af ventilerne ret hurtigt, og det foregår altså bedst, når olien den er... Og den er så tynd som muligt, når den er kold. Vi skal tjekke olien på den her, og det er lidt anderledes på den her i forhold til for eksempel en Kohler eller en Brixer Straton. Det her det er nemlig lidt ligesom på Honda'erne. Hvis I kan se tegningen her, så kan I se, at proppen eller oliepinden, den er ikke skruet i, når man måler. Og det skal man heller ikke. Når man måler oliestand på den her, så har man taget sin oliepinde ud. Sætter den i, ikke skrue den i, bare sæt den i. Og så kan man aflæse her, at vi kunne godt lige tage en dråbe mere. Dog. Ja, den kan godt lige, den får lige 10 dråber mere. Og de kommer lige her.
så er vi i hvert fald, altså der sker jo ikke noget ved det, fordi altså motoren kan jo køre, bare der er olie inden for det skraverede område, men luftkølet motor, der er det altid en god idé at holde dem fyldt op til max, fordi lige pludselig en dag, hvor de er ude at køre, specielt i varmt vejr, eller de er meget hårdt på arbejde, så kan de jo altså godt lige finde på at bruge lidt olie, og så er det jo rart nok, at der er lidt at give af. Sidste tjek. Ja, så kom vi helt op til max. Super. Godt finde på at synke en lille smule, når man starter motoren op, fordi så bliver det distribueret rundt derinde. Men det der, det tror jeg, det er rigtig godt. Det tror jeg. Det sidste, vi skal lave ved den her, det er, at vi skal have smurt fremtrækket. Det foregår jo inde bag ved trækhjulene, og i det her tilfælde, der er det baghjulene. Så jeg får lige den her orienteret lidt anderledes og får fundet noget værktøj. Så skal jeg vise, hvordan man fikser de her. Det hele det starter med, at jeg lige sætter en klods her ind under. Sådan. Så kan mit hjul køre frit. Der er en hjulkapsel på den her, og der bruger jeg en... Skal jeg lige zoome jer lidt ud? Skal jeg altså være lidt længere væk og lidt højere op? Sådan. Jeg tror, det er bedre. Jeg sætter en skruetrækker herind. Og så lige se, om man kan få... Så... Det kan da godt være, den her den ikke vil frivillig. Det er jo set før. Sådan. Den sidder og klemmer på sådan nogle plastikfætter herinde. Og herinde. Der er en masse græs, der sidder her. Jeg tror, den kører i lang græs, den her. Eller våd græs. Sådan. Så har vi en møtrik herinde. Jeg tror, det er en 13 mm. Skal vi lige prøve at se, om vi kan finde. Det var det også. Den går løs her. Så skulle hjulet gerne kunne komme af. Det kan det også. Her sidder to lejer. Nu sætter jeg lige fingrene på. Den her, den snakker lidt. Skal vi lige give lidt opmærksomhed, inden vi samler det igen. Men det er herinde, at vi har balladen, hvis man ikke holder det her serviceret. Og serviceret, det er mindst én gang om året. Kører den mere end 50 timer om året, så er det ved hver 50 timer. Det er det her. Og det er ikke, fordi der er noget specielt svært. Der er nogle sjove stumper derinde. Og man skal bruge sådan en låseringstang for at få det skilt ad. Den ser sådan her ud. Så kan det godt være, der sidder nogen, der siger, ej, det der, det kan jeg simpelthen ikke finde ud af. Jamen, det er også okay. Men så kan I lave alt andet, og så kan I sende den ned til service og kun få lavet det her. Så har I da sparet noget i hvert fald. Her sidder en lille skive. Nu skal vi lige se, om vi kan få høstet. Lige en lille magnet her. Sådan. Når jeg nu trækker den her ud, så sidder der en lille pal og en lille fjeder herinde. Og det skal man lige passe på, at det ikke kommer flyvende. Så jeg har lige fingrene godt herinde. Den her kommer ud, og så sidder der den her lille pal. Og så sidder der dernede en lille fjeder. Og den kan vi godt lige fiske op her. Kom du herop til mig. Sådan. Og det er lidt vigtigt, hvordan den her den vender, når den bliver sat på igen. Om den vender sådan eller sådan. Det gør altså lidt en forskel. Så hold lige øje med, hvordan den vendte, da I tog den ud. Fordi det er samme måde, den skal ind på. Men det er faktisk det her, vi skal have smurt. Og hvis man ikke får det gjort, så bliver det her slidt lynhurtigt. Jeg tager lige en klud, og så tager jeg lige lidt affedningsmiddel i form af bremserens. Kommer på min klud her. Så tørrer jeg bare lige det gamle, resterne af det gamle smøremiddel af. Sådan. Jeg tager lige den lille pal der. Den tørrer jeg også af. Der har gammel fedt med at
gnæve sig fast. Sådan. Så skal vi give det her noget fedt. Hvad kan man bruge af fedt? Man kan bruge alt muligt slags fedt. Almindelig, billig, multifedt, rød fedt, blå fedt. Man kan bruge det hele. Jeg bruger det her. Er det et overkill? Ja, det er det nok lidt. Men jeg ved, det virker rigtig godt. Og jeg kommer bare lige en lille smule på fingeren. Og så smører jeg akslen her. Sådan. Og så selve den knot her, når jeg nu lige har fået den tørret af igen her. Sådan der. Så giver jeg lige den en lille smule fedt herinde også. Sådan jeg er sikker på, at den har godt derinde. Selve vores lille fjeder her, den plupper jeg herned. Der. Og så fordi det kan godt være lidt svært at holde fedt derned, så giver jeg det en lille smule olie, og det er bare olie fra oliekanden. Og det er ikke lige mere end et par dråber. Sådan. Mere end rigeligt. Og så ryger den der derned igen. Så skal vi have det hele samlet. Lidt mere fedt der. Så kan du nu hoppe derned. Den holder jeg ned med fingeren. Og så skal man lige have den lined op med en af de der lidt sjove skribe der. Sådan der. Sådan. Så kører det rigtig godt, det der. På med vores fjeder igen. Og så vores låsering. Sådan der. Hvis I får det her lavet, og I får den samlet, og I kommer ud og kører, og det er kun det ene hjul, der trækker forlæns, og den har lidt bøvl med at trække tilbage af, fordi jeg har vendt en af dem her forkert. Den her, den knager lidt. Og de er altså sådan, de er ikke så nemme at få smurt, de her lejer. Så det, jeg bruger til dem, når jeg ellers kan komme til derinde, det kan jeg faktisk ikke. Se, den der kører fint. Den knaser lidt, den der. Jeg har flere forskellige ting, jeg kan bruge. Jeg har blandt andet noget hvid fedt på spray. Det hedder hvid lithiumfedt. Og den burde jeg lige kunne få herind. Og så lige give den et par skud af det. Og det, man kan se light derinde. Jeg tror ikke kameraet kan fange det. Men man kan sådan lige se kanten af light. Selvom det er et cool leje, så er det sådan et ret åben leje. Så kan man lige få lidt blæst ind. Og det her, det snakker godt nok gevaldigt. Det gør det. Sådan set ikke meningen at diskutere ud det der, men det kan da godt være, at det bliver løsningen på det. Kan man komme til leget ved at der sidder sådan en. Jo, der kom den. Der var det. I bare se. Når nu det absolut vil støje sådan her. Jeg tror, jeg kunne snyde lidt ved at give det lidt sprayfedt derinde. Det kunne jeg ikke. I kan se, hvor er I henne, at her er en lille smule åbning. Og det er faktisk direkte ind til lejet, ind til kuglerne til lejet. Og der giver vi det bare lige en lille smule fedt direkte derind. Og det her, det er sådan noget almindeligt smør og fedt. Det får bare lige et par tryk her. Der skal ikke ret meget til. Man bliver faktisk nogle gange imponeret over, hvor lidt der skal til. Men jeg tror altså allerede, der er gået lidt rust i det her. Det knaser lidt, kan I høre det? Ja, det skal vi i hvert fald helt sikkert have på listen over ting, der skal skiftes. Næsten en godt kørt over på det her. Hvor ved jeg det fra? Det er bare fra erfaringen.
De laver ikke ret meget de her lejer, men hvis maskinen bliver opbevaret meget udendørs, så tager de altså skade, specielt sådan et sted som det her. Og det ved jeg ikke, om den her den er blevet, det tror jeg ikke, men lidt vand kan den vel have fået. Prøv lige at give lidt mere af det her. Hov, nu går det bedre. Det er også blevet lidt mere stille. Det skal vi lige have sat tilbage i hjulet her igen. Og det bliver bare lige trykket her ind med fingrene. Sådan. Mere skal der ikke til der. Sådan der. Sådan der. Så er det på med dig her igen. Og jeg kan høre, det siger lidt. Altså alt det der klikken, det er jo den der mekanisme, vi smurte med. Der er lige lidt, der siger noget, og det er det leje der, men det skal nu nok gå. Vi har det bare lige med på huskeren til næste gang. Sådan der. Så skal vi bare lige have vores hjulkapsel på igen. Og den skal sådan lige... Man kan sådan mærke, nogenlunde i hvert fald, tror jeg. Kan man ikke? Der. Og så får det lige. Jeg kan bare lige mærke, de der skribe der, de går ind i de små støbte e'er, der er herinde. Og så får den bare lige dask her. Sådan. Så sidder den lige præcis, hvor den skal. Det her, det gør jeg lige det samme ved på den anden side. Det er fuldstændig det samme. Det er samme opbygning, samme måde, samme smøring, samme det hele. Jeg blev færdig med den anden side af fremtrækket, og nu har vi noget, der bare kører rigtig godt. Kabler. De her. Man kan sagtens skille dem ad og bruge sådan en kabelsmører, ligesom til cykler. Hvis I har siddet med før her, så har I set mig bruge den, den ser sådan her ud. Man kan få den i bilistbutikker, cykelsmede, motorcykelforhandlere. De har alle sammen sådan noget. Men der er ikke noget, der indikerer noget, der sidder fast her. Så det, jeg gør, det er, at jeg introducerer noget tyndt smøremiddel herop på de to kabler. Og så puster jeg godt til. Jeg samler lige op med kluden her. Og så skal det nok løbe langs inderkablet. Helt ned til... hvor det nu engang ender henne. Og det, jeg bruger i øjeblikket, det er sådan noget her. Det er ikke almindelig WD-40. Det hedder PTFE-spray. Teflon-spray. Og det er rigtig, rigtig godt. Det er tyndt, og det bliver ikke sejt. Det smører, men det bliver ikke sejt, ligesom fedt og andre spraymidler. Så vi prøver lige at give det et par skud her. Man skal ikke være karrig med det. Fordi man skal sådan næsten have det til at presse det lidt ind. Sådan der. Så det er noget, der duer. Så lige tør det overskydende af. Og så lige køre lidt her. Sådan der. Selve håndtagene her, de får også lige bare lige et par dråber. Mere skal der faktisk ikke til. Og så for at brugeren ikke får fedtet fingrene helt ind, når de bruger den første gang, tør vi lige efter her. Sådan der. Og jeg tror, det er godt det der. Det her, det kører også rigtig fint. Mangler sådan set bare lige prøve at se, om skidtet det vil starte, efter vi nu har gjort alt det her ved den. Så lad os prøve at se, hvad den kan her. Det er meget fornuftigt, gør det ikke det? Vi kan se, at jeg drypper lidt olie der. Så. Jamen,
Det var et eftersyn på sådan en. Som jeg siger, hvis man har et par timer, så er de godt investeret. Hvis man investerer dem endnu bedre, så gør man det her om efteråret. Fordi så bliver maskinen opbevaret, hvor den er blevet skrabt. Alt det græs, det er blevet skrabt ud. Den har fået skiftet sit olie. Det, der skal smøres, er smurt. Og det har den bare bedre af at blive opbevaret med. Plus, at når det så bliver godt vejr til foråret, jamen, så modsat alle de andre naboer, går man jo bare ud og henter sin plæneklipper og trækker i den, kører den. Og det kan den så gøre hele sæsonen. Så der er lidt fordel ved at gøre det om efteråret. Det er der. Jeg håber, I fik noget ud af det. Et helt almindeligt eftersyn. Der er jo ikke rigtig noget reparation her. Det er ganske almindeligt vedligehold. Og det, jeg har gjort ved den her, jeg skal lige sige, at jeg har ikke fået skiftet det der luftfilter, for det bør selvfølgelig skiftes. Er man presset, så kan man vaske det ud i varmt sæbevand, tørre det og sætte det på plads igen, men det er bedst at få købt et nyt. Få smurt fremtrækket, få serviceret motoren med tændrør og med olie, få kniven slebet og få gammelt græs skrabt ud. Ved I hvad? Så behøver de her motorer og de her maskiner faktisk ikke ret meget mere for at kan køre ordentligt igennem en klippesæson. Har I spørgsmål eller erfaringer, noget I gerne vil dele, så skriv det ned i kommentarerne. Hvis I ikke abonnerer på Hobby Motor, og I har fået noget ud af det her, så vil det være fedt, hvis I gør det. Det koster intet. Anden at hvis I trykker på klokken og siger alle, så bliver I generet med en besked fra YouTube, hver gang jeg kommer med en ny video. Men det kan man selvfølgelig bare lade være med, hvis ikke man vil have det. Men ellers, indtil vi finder noget andet at skrue i, som sædvanligt, så må I have det rigtig godt. Hej.